Jo. Hey. Hey mand, gå lige til lægen. Ja, klar til at blive nakket af noget fakta. Gå til lægen. Til lægen. Nu skal I høre om klamydia. Ja, det er det, I skal. Det her track er ikke diss, men det kan brænde, når du er ude og pisse. Og komme væsk fra urinrøret, yo. Klamydia kan også give feber, bro. Så pas på, yo. Mange med klamydia har ikke symptomer. Ikke alle mærker til det, tro mig. Det er et bonus, som får du lige her. Klamydia kan gøre dig. Gå til lægen, gå til lægen, ja. Husk at Brug kondom, så du ikke får symptom. Få det tjekket, ja. Få noget hjælp eller sig det til nogen. Okay, lidt om herpes. For her er der noget, der skal skærpes. Når man har herpes, så kan det mærkes. Får du det en gang, er det permanent. Så at fjerne det er ikke særlig nemt. Herpes kan give dig små bylder, som fylder på kønsorganet. Det gør ondt. Virusen vandrer langs nervebaner. Det følger hans rødder og rutsche baner. Herpes findes som forkølelsessår i munden, som Kommer kommer. over til lægen, gå til lægen, ja. Husk at bruge Brug kondom, så du ikke får symptom. Få det tjekket, ja. Få noget hjælp eller sig det til nogen. AIDS er en infektion, du får i HIV. Pas på, når du tager dit liv. Uanset hvor mange piller du tager, vil du altid have svækket immunforsvar. Så er med de smitteveje, jo. Især noget lege med din bro. Stop det, cut det, ring til din læge, gør det ofte. Jeg går til lægen, hvis du har en mistanke. Og få noget